Det har aldrig været særlig nemt at lære dansk, og her i 90'erne det i hvert fald er blevet lettere. Den massive udenlandske påvirkning trænger sig på overalt, og ikke mindst i medierne har der med råd i den nordeuropæiske tanke været øvet et stærkt pres på det danske sprog. Vi har besøgt en 8. klasse i Hvidovre i en ganske almindelig danstime. Ja, sig det igen efter mig. Rødgrød med fløde. Rødglød. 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 Rødgrød. Rødglød. Rødglød. Rød. Ja, grød, kom. Rød. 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 Rødgrød. Rødglød. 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 Ja, igen, kom. Gø. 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 Jeg er knap så meget bagtunge. Gø. Jeg er foræret med. Gø. Nej, grød. Grø. Grød. Ja. Og vi skal nok lige understrege, at det vi hørte her ikke var en talehæmmet elev. Det fik vi bevis for, da denne 13-årige umiddelbart efter eksaminationen underholdt hele klassen med en overordentlig morsom og fuldstændig korrekt gengivelse af forskellige italienske teletekstannoncer og tv-reklamer.